Hvad er det vigtigste, siger du? Kage. Hvad har du lavet i panden der? Du har haft til... Jeg har haft siden jeg var 2. Har du det? Hold da kæft, mand. Det er vildt. Ruteanvisningerne ude, de er super markeret og er nu testet af hele Expo-feltet. Jeg vil bare sige, det er ud hjem på cykling, og det er 2 korte runder på løbet. Aftaler. Det er godt, Sofie! Godt, Freja! God tur, Freja! Valgte at praktikke de herude i svømmedagen. Kom så, Tobias! Sådan, drenge! Alle hånden. Og efter frit år. De må ligge på hjul af hinanden lige så tosset de vil. Mm.